til den her video. I dag skal jeg lave en Q&A, som I nok kan se i beskrivelsen, titlen. Jeg har nemlig fået nogle spørgsmål, som jeg tænker at svare på, så lad os bare komme i gang med det. Det første spørgsmål, det er altså tøj, altså yndlingstøj. Jeg ved faktisk ikke, hvad mit yndlingstøj er. Jeg kan godt lide sådan noget, der er lidt baggy, men heller ikke alt for baggy. I dag har jeg noget ret baggy tøj på, men ja, jeg vil nok sige sådan lidt baggy. Noget, der ikke er alt for baggy. Så kan jeg også godt lide sådan Stussy og tøj fra Lærer 157 og alt muligt sådan noget tøj. Men næste spørgsmål. Det er altså yndlingsmærke. Jeg har ikke noget bestemt yndlingsmærke, men hvis det er sko, kan jeg godt lide Adidas og Ox og sådan noget. Og hvis det bare er sådan tøj, kan jeg godt lide Lærer 157, Saragina, trikot og Only og sådan noget. Men næste spørgsmål. Spørgsmålet er altså, hvad er dit yndlingssport? Jeg kan rigtig godt lide svømning. Jeg går også til det, så ja. Men jeg kan også rigtig godt lide at danse og spille badminton. Ja, så ja, jeg tænker sådan nok mest svømning, og så kommer badminton og dans. Så, men næste spørgsmål er altså, hvad er dit yndlingsfarve? Hvad er din yndlingsfarve? Det er altså babylyserød og babyblå og sådan noget. Måske også lidt babygul, jeg ved ikke. Men ja, og undskyld for det, måske lige er sådan nogle lidt kedelige spørgsmål lige nu. Jeg håber, der kommer nogen. Jeg håber, de synes, det er fint nok. Ja, næste spørgsmål. Så spørgsmål, det er altså Fortnite eller Minecraft. Jeg ved det ikke, altså sådan, det er ikke fordi, jeg spiller så meget af de ting, men jeg tror, jeg spiller mest Fortnite. Jeg har ikke rigtig spillet Minecraft, så jeg vil nok sige Fortnite. Næste spørgsmål, det er altså, hvor mange kærester har du haft? Jeg har haft 4. Jeg ved ikke, om jeg skal sige navne. Jeg tror gerne, I vil høre det så. Okay, jeg har altså lige valgt ikke at fortælle dem alligevel, fordi at det kan være, at de ikke vil have, at deres navne bliver fortalt. Derfor bliver navne altså ikke fortalt her i videoen. Men det er altså lidt det samme spørgsmål. Det er, hvor lang tid, hvem er den, jeg har, eller sådan, hvor lang tid har jeg været, hvad er det længst, jeg har været kæreste med? Jeg fandt lige. Ja, jeg tror det er 2 år eller mere. Ja, 2 år sådan noget. Ja, næste spørgsmål. Spørgsmålet det er, om jeg bedst kan lide at være udenfor eller indenfor. Jeg kan nok bedst lide at være indenfor, fordi at, ja, jeg føler bare, at der er måske lidt flere ting, eller der er nok flere ting at lave udenfor, men jeg bruger meget tid på at ligge i min seng, og så også bare til at være indenfor, for eksempel at gå live og ja, lave de her videoer og sådan noget. Nu har jeg altså Snapchat eller Instagram. Jeg bruger nok mest Snapchat, men jeg kan bedst lide Instagram, så jeg siger Instagram. Næste spørgsmål. Spørgsmål det er altså YouTube eller TikTok. Jeg bruger nok mest TikTok. Min TikTok den er Ella 12 13 14 2. Tror jeg den hedder. Så den kan I lige gå ind og følge. Jeg skal nok følge jer tilbage. Ja, så jeg vil nok sige TikTok. Jeg elsker at lave videoer her på YouTube, men TikTok er nok lige lidt nemmere at lave videoer og sådan noget, så ja, men det er nok TikTok. Og I kan også lige, undskyld, min finger kom lige i vejen. I kan også lige gå ind og følge mig på Instagram. Jeg hedder smykker_by_Ella med 2 A'er. Og så min anden profil hedder Ella 12 13 14 2. Ja. I må også gerne lige følge mig her på YouTube, så jeg skal nok følge jer tilbage. Men det er et lidt random spørgsmål, men det er altså banan eller æble. Jeg vil nok sige æble. Banan er også vildt godt, men jeg føler bare æble kan man bruge til mere æbletærte, æble, alt muligt, ja. Men næste spørgsmål. Så er det slik eller chokolade. Altså, det er ting, som er godt, men helt klart slik. Fordi at slik, det kan man jo. Der er mange flere varianter. Ja, der er også mange varianter i chokolade, men ja, jeg vælger slik. Næste ting, eller næste spørgsmål. Transition var. Ja, jeg glemmer spørgsmålet var. Jeg skal lige tjekke det igen. Det var, hvad min yndlingsfilm er. Jeg vil da ikke sige, at jeg har ikke nogen yndlingsfilm. Næste og sidste spørgsmål, det er altså, hvor mange dyr har du? Jeg ved ikke lige præcis, hvor mange dyr jeg har, men jeg har 3 heste, 2 kaniner, omkring sådan cirka 13 høns og 1 hund. Så det er altså, hvor mange dyr jeg har. Jeg tror, det er sådan cirka med høns, jeg er ikke helt sikker. Men ja, altså alle spørgsmål, som jeg har fået, så jeg håber, at I nåede at se videoen. Jeg tænker ikke, det her bliver en alt for lang video, men jeg håber stadig, at I nåede at se med. Vi ses. Ha' en god dag.